Spørgsmålet om du er til iskold håndboldspiller, er iskold humor? Ja, det vil jeg vise sig. Ja, lad os prøve at se det. Og så til sidst, så forhåbentlig, så kan vi slå et hul, og det kunne også have været godt i dag, men vi holdt ved og står med to rigtig dejlige point. Ja, men det var en hektisk affære, det synes jeg. Der var rigtig godt tryk på, og der blev gået til stål i dag. Nå, siger du det? Det er Simon Hall. Det ligner en meget dårlig special effekt, men det er det. Det er real life effekt. Der er altså ikke tale om falske parykker eller noget som helst. Det er real deal, Simon Hall. Det kunne også have været godt i dag, men vi holdt ved og står med to rigtig dejlige point. Ja, men det var en hektisk affære, det synes jeg. Der var rigtig godt tryk på, og der blev gået til stål i dag.